holder altså ikke ret længe. Det er stilheden før stormen. What the hell can we do with handguns against German Stukas? Vi bliver jo slagtet. Der er brug for mange flere. This is completely hope. Krigen er tabt. Jeg drager hjem igen hurtigst muligt. Jeg vil ikke røgne op i et spansk fængsel. Skynd dig. Toget er her snart. Der er en kvinde dræbt på Middelfærtvej. Ramt af skud i hoved og hals. Falks redningskorps blev i går aftes kaldt til Middelfærtvej 68, hvor man på anden sal havde fundet en kvinde liggende død. Det viste sig, at den døde, den nogle og 30-årige pålæggerske Harald Streg, var ramt af flere skud i hoved og hals. De nærmere omstændigheder kendes ikke. Det var da skrækkeligt. Er det mon tyskerne eller sabotørerne? Det skriver de ikke noget om, mutter. Men hun gik jo med ham tyskeren. Hej, jeg hedder Finn. Jeg synes, jeg kender dig. Hedder du ikke Killa og var gift med min onkel Åge? Jo, du må jo være Kjelds søn. Det kan jeg faktisk godt se. Ja, det er godt nok lang tid siden, at jeg har set dig. Far og jeg besøgte en gang dig og Åge. I boede i et hus, hvor I holdt kalkuner, der gik I løst i forhaven. Jeg var hunderedd for de store kræ, for jeg var ikke ret stor. Det var Åges idé med dem. Han foretog sig meget skørt. Det er godt, at jeg kom ud af det forhold. En gang havde han inviteret nogle i familien til spisning, men mødte op plørfuld efter at gæsterne var kommet. Der blev jeg så sur, at jeg smed maden ud i haven, så måtte han gå sulten i seng. Ja, gæsterne fik heller ikke noget. Ja, du må undskylde, men det er en mærkelig familie. De råbte og skreg og diskuterede altid, og der var et par stykker, jeg direkte ikke bryder mig om. Nå, det har jeg aldrig hørt om. Men I var da gift 3 gange, var I ikke? Det har far fortalt. Ja, gift 3 gange og skilt 3 gange. Ja, det var fuldstændig tosset at gå tilbage, selvom han slog benene væk under mig gang på gang. Han var engang en charmerende frækkert, der så godt ud og kunne trøste, når jeg havde det svært. Alligevel endte det altid med, at vi skændtes og smed med tingene. Det var helt vildt. Nå, jeg skal nå en bus, men du må hilse din far og mor. Jamen, farveler. Halt! Wo da? Ah! Gunnar, du har ikke set eller hørt en skid. Forstået? Men må ikke der er andre, der har? Åge og Killa er på besøg inde ved svigermor, og Harald og Killas forældre er der også. Åge og Killa siger sgu da ikke andet end hinanden. Blev det ikke lige gift forleden?
Skynd dig hellere væk, inden de bliver nysgerrige over, hvor den eksplosion kom fra. Jeg blev nødt til at løbe derned. Der var en tysk soldat, der røg i havnen. Tillykke, Agnes. Tillykke med fødselsdagen. Ja, mange tak. Det var da så dejligt, I kunne komme. Selvom at det er spærretid og alt muligt. Jeg vil jo godt med i Frikorps Danmark og kæmpe mod kommunisterne i Rusland. Og så kom jeg også til Kiel og skulle trænes. Men så skulle vi jo afgive troskabsed til Adolf Hitler. Og det kunne jeg jo ikke. Når jeg ikke kan aflægge et troskabsed til kong Christian, hvordan skulle jeg så kunne gøre det til Adolf Hitler? Men så blev jeg kasseret, og nu sidder jeg her. Hej, lille skat. Har du noget til mig? Er du hjemme i aften? Jeg var forbi derude i går, men fuglene var fløjet. Es war seltsam. Das versteht man gar nicht. Kommer du og spiser i aften? Så kunne vi måske gå i biografen bagefter. Ja, lad os gøre det. Tschüss. Så ses vi der. Tschüss. Kan du lide min nye pels? Ja. Du bist hübsch, aber war's nicht teuer? Det var ikke så galt. Og du er jo gavmild, når jeg hjælper dig. Hvilken film skal vi se? Elskovssonaten, der går i kino? Eller filmen med Christian Auhoff i Phoenix? Das ist egal, mein Liebling. Jamen, så går vi i kino. Det er vist en romantisk film. Låt oss dra ner på den. Det kan bli töntigt eljest. Och det kan sluta sådär, du vet, med sus. Nu smitter du mig vel ikke. Jeg har hørt, at en af mine folk er blevet smittet af en køkkenpige. Aber Liebling, jeg har jo fortalt dig, at jeg har været ved lægen, og han sagde, at jeg ikke fejler noget. Godt. Jeg rejser til Hamburg i morgen. Min fatter er død i et bombardement, og jeg skal til begravelsen. Må jeg komme med? Nej, der skete nikt. Det var da en skam. Jeg talte ellers i telefon med en af dine folk i dag. Han havde hørt en nyhed i svensk radio, hvor det blev sagt, at Tyskland var færdig inden 48 timer. Russerne er næsten nået til Berlin. Ja, jeg svarede selvfølgelig, at det kunne jeg ikke tro. Tyskland har nok noget i baghånden. Ja, wir müssen sehen. Achtung! Politivold! Stop det der! Au! Giv så slip! Vi finder os ikke i mere! Fra politiet og... Nazisvin! Stop så! De er da fuldstændig gale. De går jo helt amok. Fatter, lad os komme væk fra det skyderi. Lad os smutte igennem kongens have. Achtung! Stehen bleiben! Halt! Sie kommen mit uns!
om vi bliver sendt til Tyskland. Halt die Klappe! Anti-Mauersten, die Hände hoch. Fräulein Strey, können Sie bitte mit die Übersetzung helfen? Ja, Herr Dose, natürlich. Herr Dose, die 2 Männer in die Ecke sind Familie von mir. Sie haben bestimmt nichts zerstört. Geben Sie mein Wort daran. Notieren Sie Ihre Namen und Adressen. Dann können Sie frei laufen. Dankeschön, Herr Dose. Ja, hallo. Det er Henry Larsens bogtrykkeri. Guten Tag. Jeg vil gerne tale med frøken Strey. Lige et øjeblik, så skal jeg kalde på hende. Harriet, der er telefon. Det er tyskeren. Ja, det er mig. Jeg er glad for, at understurmfyrer Dose lod Karl og Åge Jensen gå. Men der er en anden, en terrorist, du må have fat på. Han hedder Christian. Ja, und wo wohnt er? Ja, det er lidt svært, fordi han flytter lidt rundt. Kan du ikke få din søster til at besøge dem? Jo, måske. Jeg vil prøve. Tjus. Og når du har noget, kommer du bare herud til Tarup, ikke? Tjus. Kender du noget til det her? Nej, men skulle du ikke til læge i middagspausen? Petersen, kan de ikke pakke den lille fluesmækker-trykmaskine i en papkasse og hente den trykform oppe i sætteriet, som faktor Møller vil besked om? Det hele skal afleveres hos tandlæge Christiansen i Vestergade. Ja, de har jo været der før. Jo, herr Larsen, jeg skal vel også hente noget karton ved grossisten overfor. Ja, udmærket af den sædvanlige kvalitet. Tyskertøs, feltmadras. Guten Tag. Können ich Hermann Sie besuchen, bitte? Jawohl, Fräulein Strey. Durch die Haupteingang und dann rechts. Dankeschön. Jeg kunne skyde dem sofort. Jamen, så kan jeg jo ikke sige noget. Sie sind sehr arrogant, Herr Nielsen. Führ den weg. Wir haben auch andere Methoden. Guten Tag, Harriet. Wie geht es? Du siehst gut aus. Skal vi ikke gå i byen på lørdag, spise og danse i det tyske hus, og så overnatte ved dig? Danke. Gern. Aber lieber in Restaurant St. Knud.
så kan du også hilse på min søster. Men jeg vil vise dig noget. Jeg kunne ikke sige det i telefonen. Es er strømlig echt aus. Hvor bliver de trykt? Ja, ich weiß es nicht genau. Men en lille trykmaskine blev indleveret i Vestergade ved en tandlæge. Hast du auch einige Namen für uns? Ja, hvis du giver mig et stykke papir, skal jeg skrive nogen ned. Goddag, skat. Nu har jeg noget mere til dig, men det kan jeg ikke sige i telefonen. Kommst du nicht aus hier? Nej, men kommer du ikke i aften? Hvis I skal have fat i ham, vi talte om, skal I være meget hurtigt i morgen. Jamen, så vil jeg prøve at komme ved 7:30-tiden. Fint, så ses vi der, du. Hør lige her. Vi skal have et bud ud til Evald fra Elgruppen. Hurtigst muligt. Det er yderst vigtigt. Stop her ved nummer 68. Ever, du skyder. Men husk, hun er farlig. Hun må ikke overleve. Nå, lad os få det overstået. Jeg har ikke lukket et øje hele natten. Det er den første kvinde, jeg skyder. Ja, det er en kvinde, men hun er sindssygt farlig. Vi er kun kommet for at undersøge lejligheden. Du går lige derud og ser, hvad hun har derude, og kig lige ind i stuen, skufferne derinde og skabene. Jeg har slukket for kartoflerne. Hvis I går nu, skal jeg aldrig sige til nogen, at I har været her. Jamen, så gør vi det. Husk at gå roligt. Ja, jeg synes jo nok, at ham den lille, der smuttede ned ad trappen, han lignede en, der her Christian Hansen, der bor ude i Skibhus. Oplysningen må de give til byrådssekretæren. Der er jo ikke noget politi i øjeblikket, men henvend dem på Røghuset i morgen. Jetzt haben diese Terroristen wieder mal eine von meinen Leute geschossen. Eine V-Frau. Ja, oha, oha. Fräulein Strei. Ich habe es gerade erfahren. Hermann ist viel traurig darüber. Oh nein. Warum Harriet?
Sie, ich hoffe, Sie verstehen, dass ich wieder eine Waffengenehmigung brauche. Ja, aber Sie müssen mit Untersturm für Dose darüber reden. Goddag. Er De noget af frøken Stregs familie? Jo, jeg var hendes far. Så må jeg kondolere. Det må være trist for dem, og selvfølgelig også for hendes kæreste, tyskeren. Tak. Må de så nå den skæbnesvangre dag. Jeg hørte jo skuddene. Det ville have været svært at undgå, men tænkte, at måske det kom ned fra gaden. Da jeg hørte, at der blev løbet på trappen, kiggede jeg lige ud af en dørsprække. Det var altså mærkeligt, for den sidste, der gik ned, lignede en, der her Christian Hansen, der bor ude ved Skibusvej, et eller andet sted nede mod havnen. Jeg kender vist manden. Han er svoger til min næstældste datter, Killa. Jeg ved ikke, om de kender hende. Nej, hvor besynderligt. Kan det have været nogle sabotører? Skrækkeligt. Hun var sådan en venlig ung dame. Ja, undskyld. Men jeg tænkte godt nok, at det kunne blive farligt for hende at være kæreste med en tysk soldat. Jeg har hørt, at denne Christian er gået under jorden, som man siger. Hvis de kommer i tanker om mere, må de endelig sige til. Jeg kunne godt tænke mig at give ham en omgang tæsk eller... Ham her, det er sukkermuren fra Stige, som vi har anholdt. Han er nazist og værnemager, og sønnen har hjulpet ham. Hans datter er feltmadras og stikker. Hun har angivet mange modstandsfolk. Killa er ude. Kom der hen til dette bord lidt. Vi skal fejre konfirmanden, og at krigen er slut. Nej, det tror jeg ikke, jeg har lyst til. Christian, har du da overhovedet ikke skyggen af dårlig samvittighed over det, du gjorde ved Harriet? Jeg aner ikke, hvad du taler om. Kun at hun blev likvideret. Og jeg var slet ikke med til likvideringer. Jeg udførte sabotage. Hvor har du det derfra? Der var nogen, der så dig i hendes opgang. Det var dog satans. Der har jeg aldrig nogensinde sat mine fødder. Desuden så var jeg jo gået under jorden på det tidspunkt. Du var jo med, da I hentede tyskernes piger den 5. maj og kørte rundt med dem og lod dem blive ydmyget. Der er nogen, der har fortalt, at hun var meget farlig. Jamen, hvordan kunne hun være så farlig? Hvorfor måtte hun ikke feste med tyskerne? Hun var så glad for Hermann, og han var glad for og opmærksom over for hende. Jeg savner hende sådan. Vi var som tvillinger. Du var jo også med til at anholde min far og bror den 5. maj. Har I da helt glemt, at Harriet hun fik løsladt Karl og Åge? De kunne nemt have været blevet sendt til Tyskland. Jeg var ikke med i likvidationsgruppen, og ved heller ikke, hvem der gjorde det. Man fik ikke ret meget at vide, for ikke at kunne afsløre det i et forhør ved Gestapo. Og må ikke denne Hermann sige, bare udnytte en blåøjet ung kvinde, der gerne ville føle sig lidt betydningsfuld. Kan vi ikke snakke om noget andet? Kom, Killa. Lad os smutte. Skal vi ikke tage ned på Sprogø? Nej, jeg går alene. Jeg tilgiver dig aldrig.
Nu er det snart 30 år siden, at krigen sluttede. Og hun, Killa, hun tror stadig og kommer med sine beskyldninger, at det var mig, der skød hendes søster. Jeg var med i modstandsbevægelsen. Ja, der var heldigvis mange, der ikke sympatiserede med nazisterne. Og vi saboterede jernbaner og skibe. Men jeg var altså ikke med til at likvidere nogen. Jeg har sikkert dræbt nogen, men det var så i åben ildkamp. Det var jo krig, og kunne ikke være anderledes. Vi var soldater i en hemmelig hær, og jeg ville have gjort det samme, hvis du i dag. Jeg har ikke fortrudt, hvad jeg har været med til. Det kan godt være, at det er svært at forstå, for I unge mennesker, der ikke har oplevet krigen selv. Men Killas søster var selv ude om det. Hun var farlig og havde angivet flere. Hun blev ikke skudt, fordi hun var kæreste med en tysker. Nå, men skal vi ikke hellere tage en snaps og øl mere og et stykke smørbrød til, i stedet for at tærske i den gamle sag? Charlie, ja, det kalder jeg dig, selvom du hedder Christian. Men var det ikke dit dæknavn under besættelsen? Du har jo været med i mange år, ikke? Jeg har hørt, at roerne her i klubben var meget aktive under krigen. Jo, vi var nogle stykker, der forsøgte at genere værnemagten mest muligt. Vi var med til at sænke skibe og modtage våben. En enkelt gang rudede vi en båd fra Kerteminde her til roklubben med våben, der var kastet ned i nærheden af Lundsgård. Vi rudede gennem nord til Munkebo og fik båden kørt over til Odense Fjord. Det er jo ikke så langt. Så rudede vi via derfra. Det var en hård tur. Det var da sejt, men var det ikke nervepirrende? Det tænkte vi jo ikke så meget over denne gang. Man forsøgte at glemme det farlige. Men bagefter har jeg selvfølgelig tænkt meget på det. Ligget søvnløs og grublet over tingene. Vi oplevede meget grimt, som vi ikke kunne tale om. Det var ikke godt for nerverne. Men vi aftalte dengang, at vi ikke ville tale om det. Men nu er det 50 år siden, og mange af kammeraterne er døde. Så jeg mener, det skal frem for dagens lys nu. Jeg var med til at likvidere stikkere. Der var mange af dem, der var rigtig farlige. De måtte simpelthen stoppes. Det var et spørgsmål om dem eller os. Vi var i krig, og vi var en hemmelig hær. Vi aftalte, at vi ikke ville sige, hvem der skød, men jeg var med til at skyde dem. Hvordan bestemte I, hvem der skulle skydes? Ja, der var ikke nogen direkte ordre fra oven, men vi fandt frem til dem, der var farlige. Vi brugte blandt andet telefonaflytning af Gestapos hovedkvarter på Husmandsskolen. Og så traf vi beslutningen i gruppen. Gik I så også efter de såkaldte tyskertøser? Nej,
Jeg har ikke skudt nogen, fordi de var feltmadras. Men der var en kvinde på Middelfartvej, jeg skød, fordi hun var stikkerske. Hun blev afsløret ved telefonaflytningen. Hun hed Harald Streg, var ansat i et bogtrykkeri og var kæreste med en Gestapo-mand. Hun var meget farlig, og hendes far var en kendt nazist i Stige, som vi havde drillet lidt. Har du nogensinde fortrudt, hvad du gjorde under krigen? Nej. Der var krig. Og vi var med i en hemmelig hær. Vi gjorde, hvad der var nødvendigt.